Mops og får, mops og får, mops, mops, mops og mops og får. Mops, mops og får. Mops, mops, mops og mops og får. Hej. Før vi starter den her video, vil vi lige sige, at vi er rigtig glade for, at GTA 5 kommer ud den 10. november. Glæder os til det, og ja, det bliver så fedt. Men nu skal vi starte den, og hej. Så er vi tilbage, og vi skal tale om GTA 5 nu. Ja, vi glemte lige at sige det. Men det står selvfølgelig i titlen, ja, ups. Men det spil, altså, nu ser det jo rigtig fedt ud. Ja, det kan man jo godt se, at det gør. Men jeg vil altså hellere købe GTA 4. Hvorfor? Der er fly og alt muligt med i det her, men det gode gamle. Man kan dykke i det. Er du fuldstændig syg op i hovedet og prøver at tjekke grafikken ud? Det er sygt. Undskyld. Nu er det nok. Jeg sagde jo, at jeg ville lave varer. Jeg sagde, jeg vil hænge det op. Nej, du må ikke gøre det, Farvel. Få. Sådan. Nå, og vi skal have ham, der har lavet spillet med, som faktisk er en mops. Sjovt nok. Kom så ind i studiet. Okay. What's up? Ikke så meget. Hvad skete med Får? Ja, han blev lidt for irriterende. Forstod du? Men hvad vil du sige om det her spil? Vi arbejder rigtig hårdt på det, og det er helt vildt. Og vi er glade for, at der er så mange, der venter på det. Og ja, det fungerer i Los Angeles, i Hollywood. Eller jeg kan ikke huske, om det var Hollywood eller Los Angeles. Jeg tror, det var Los Angeles. Og der kommer fly, og man kan dø. Vi tænkte nemlig også, at vi ville have GTA San Andreas lidt tilbage igen. Og ja, det forstår jeg faktisk godt. Det var også et rigtig godt spil. Ja, og bortset for grafikken og alt det der. Ja. Så vi får nye ting. Der kommer nye ting med. Ja, faldskærm ser ikke så sådan ud som normalt. Og ja, der kommer fly med igen. Jubi! Jeg ved ikke noget. Og der er heller ikke nogen, der ser det her. Ups. Det er kun på tv. Undskyld. Men det er sådan set noget, vi arbejder vildt meget hårdt på. Og det er godt, du ikke er ligesom nørden ham, der var sidst. Ja, jeg så det godt. Han vil irriterende. Jeg vil ikke sige det. Nå, men nu er det jo sådan, at vi snart skal slutte, så kan lige være hurtigt at sige noget. Ja, det kan jeg vel godt. Der kommer rigtig mange nye seje ting, og de her ting bliver lidt en genskabning af GTA 5. Nej, undskyld, GTA San Andreas, fordi at, jeg synes, det minder rigtig meget om det og alt det her. Så ja, du kan komme med i vores intro. Nummer 2. Ja, det kan vi godt. Så får væk. Yeah. Så tager vi bare snoren væk, når vi går. Nå, men så jeg har en ting at sige. Grafikken bliver psykogod og alt det her. Men det bliver ikke den bedste, jeg har set. Jeg har ikke set noget bedre end det. Jeg har spillet mange spil. Jeg synes ikke, jeg har set noget bedre end det. Tak. Men jeg bliver nødt til at sige hej. Hej. Nu går vi lige vores vej. Og så vi klipper snoren af. Eller den ryger bare af. Jeg ved det nemlig. Hej. Få.
Det er mops og mops, det er mops og mops, det er mops, mops og mops. Jiu! Mops og mops, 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 mops. Øv.